for, at du har også styr på det, ikke? Jo, det eneste jeg bare lige ved er, er det F1-style, eller er det bare drop-in 30? Det er bare drop-in. Okay. Vi skal kun køre 20 minutter, så når vi tager det med, så kører du bare videre. Okay. Start-tieren. Martin? Martin? Er det ikke walkie på dig, eller hvad? Nej. Gustav, kan du lige hjælpe mig? Ja, det skal løftes eller hvad? Ja. Op, to skylder. Sådan der, så. Nej, nej, nej. Den kan aldrig starte sådan der. Ja. Det er da fedt, der står i pitten, så. Det er meget godt. Nu sætter vi ikke på rejser, så. Fordi vi har brug for den.